Jeg tænkte, jeg ville gå i gang med en bagning fremtid, et eller andet. Jeg skal i hvert fald i gang med bagning, og det har jeg nu været i gang med i godt og vel halvanden døgn, tror jeg. Jeg har haft gang i en surdej, som jeg har fået op for første gang efter 2 dages hvile. Den har kommet i et glas, købt den til formålet. Den er forhåbentlig klar her til næste weekend, så jeg kan få lov at bage nogle boller der. Hele tanken med det her er, at jeg rigtig gerne vil blive bedre til at bage nogle rigtig, rigtig gode boller. Det er mit mål nummer 1. Og når ligesom det er gjort, så kan vi ligesom bygge på derfra. I dag har jeg prøvet at lave nogle ganske simple surdejsboller, dog uden surdej. Så jeg har prøvet at skænke det en lille smule op med kernemælk. I forhold til, hvad er det for noget mel, jeg har brugt her på dag 2 af min bagerejse. Rebecca og jeg, vi lavede en ordentlig omgang kanel- og kardemommebuller snore i går. Så der købte vi noget økologisk hvedemel fra Netto faktisk. Til min surdej, der har jeg købt noget ølandshvede fra Meinerts og noget helt almindeligt finmalet hvedemel fra Meinerts også. Så de 2 har jeg brugt i forbindelse med min surdej. Så forhåbentlig har jeg en surdej klar også om ikke så længe, som kan få lov at join. Mit problem lige i øjeblikket, det er, at jeg kan ikke rigtig finde ud af, hvorfor min røremaskine her, udgave Chef, jeg kan ikke helt finde ud af, hvorfor den vil ikke rigtig samle dejen. Så det ender med, at dejen den begynder at blive for varm, fordi den ælter for længe. Indtil videre har jeg løst det ved at proppe lidt ekstra mel i. Den opskrift, jeg er gået i gang med i dag, Tobias Hammanns opskrift på hans surdejsboller, hvor han folder dejen osv. i et par timer, før han rent faktisk går i gang. Nu har jeg været så dygtig at være i gang med at folde den 2 gange indtil videre. Sådan her ser den ud. Bastet. Den er ikke lige så jiggly som Tobias', men jeg håber på, at resultatet, om ikke andet, så kan være måske 80% hen ad vejen. Så står jeg lige nu og venter på, at jeg skal folde den 3. gang, og så har jeg lige en sidste gang, 4. sidste gang, inden den forhåbentlig kommer på køl. Nu får jeg lige lov at være med her foroven. Så nu prøver vi her en 3. gang at få lov at folde den. Først så prøver jeg lige at løsne dejen en lille smule fra bunden her, så den ikke sidder så godt fast. Jeg har en tendens med, fordi jeg havde lidt problemer med at få den rørt op. Men når det så er sagt, så synes jeg faktisk, at den er egentlig okay. Som I kan se, er den lidt klistret. Men det går da. Sådan der. Godt ind og sig selv. Det var faktisk et rigtig godt fold, det der, synes jeg selv. Men tricket er måske egentlig bare at få for godt med vand på fingrene. Det virker som om, at det er der, den rent faktisk godt kan lide at blive irriteret. Sådan der. Og så lige ind over sig selv. Ej, hvor godt det blev det her. Det blev super godt. Og lidt mere wiggle endnu. Det kan vi godt lide. Og der er selvfølgelig den her test, hvor jeg har proppet en lille klump dej i, hedder det. Og når den stiger til overfladen, så skulle den ifølge Tobias være klar til at komme i køleskabet. Det håber jeg, Tobias. Jeg har i hvert fald bedre styr på det, end jeg havde i går. Og det er også kun dag 2. Så skal vi selvfølgelig heller ikke snydes for at finde ud af, hvor resultatet af dag 1 ligger i skralderen. Ja. Så se hvad der sker i morgen, når vi rent faktisk skal bage bollen. Det blev så resultatet af dag 2's arbejde. De skulle have lidt længere tid i ovnen, end hvad der lige blev nævnt. Men jeg synes, resultatet blev faktisk rigtig fint. Mangler en lille smule sprødere skorpe, synes jeg. Det kan være, fordi de stadig er lidt lune, men bunden mangler lidt mere skorpe, ja. Og det har måske noget at gøre med, at ovnen simpelthen ikke har nået at blive varm nok. Så den bagesten, jeg har brugt, heller ikke er blevet varm nok. Så det må jeg prøve næste gang, og se om jeg kan få lov at give den lidt længere opvarmningstid, inden jeg rent faktisk går i gang. Men altså resultatet, det er blevet ret fint, synes jeg, for anden forsøg.